Halløjsa folk, så blev det endelig vores bryllupsdag. Vi troede jo bare finansiering, det var ingen sag. Men vi blev klogere, og nu lever vi af hav og brød. Har du et ekstra job, så ring til os, så er du sød. Jeg stiller gerne op og stripper i din fredagsbar, og kommer hjem til dig og fikser hårde hvidevarer. Min bil med jydekrog, den vejer du vel lige her, og skal du bruge børnesæder til, så har jeg flere. For det her bryllup er blevet dyrere end forventet. Nu har vi kigget under kredit, vi skal have hentet. Budgettet det var fint, men pludselig stak det hele af. Nu sidder vi igen på grund af vores bryllupsdag. Hvis du får hånd i mund med børn til et eksotisk sted, det bliver Lalandia og Legoland vi ender med. Og hvis I står og glæder jer til vores bryllupsdag, så tag en kiks, for der var ikke flere penge tilbage. Jeg er ikke for fin til noget, bare sig hvad I vil have nu. Der er intet der for plat, tro mig, jeg har skiftet smag nu. Skal I have skrevet sang til festen, det kan jeg levere. Og skal der pyntes op, for det kan jeg da godt arrangere. Jeg åbner gerne op i biksen efter lukketid. Der kan jeg hjælpe med at vaske dine penge hvid. Og hvis I ikke lige orker børnens ligger flag, så ring til os, så skal vi køre jeres børnefødselsdag. For det her bryllup, det bliver dyrere end forventet. Nu har vi kvik under kredit, vi skal have hentet. Budgettet det var fint, men pludselig stak det hele af. Nu sidder vi i gæld på grund af vores bryllupsdag. Vi skulle gå honeymoon med børn til et eksotisk sted. Det bliver Lalandia og Legoland vi ender med. Og hvis I står og glæder jer til vores bryllupsdag, så tag en kiks, for der var ikke flere penge tilbage. Jeg kan godt se problemet her, I mangler disciplin. I makser ud præcis som mig i nogen lige svin. Den holdning, som I har til penge, den er helt til krig. Hvis I ikke strammer op, er I seriøst fucked up. Hjælper mig en dummer, ikke skal ud mere. Vi er tæt på, bare giv op der. Økonomisk ved vi ikke, hvad vi skal stille op her. Men jeg har et par kolleger, som måske kan hjælpe jer. Jeg stiller mig op med Thomas og Marie. De er jo så uansvarlige. Altså, den der loppebutik, de har gang. Det er jo fuldstændig håbløst koncept, altså. Det kan de jo aldrig nogensinde tjene penge. Nej. Og hvad tænker de på at holde en bryllupsfest i deres situation? Ja, vi må simpelthen have overbevist dem om, at de skal have nogle ekstra jobs. Og der kan de altså ikke være kredsen. Nej, det kan de i hvert fald ikke. For det her bryllup, det blev dyrere end forventet. Nu har vi kvik under kredit, vi skal have hentet. Budgettet det var fint, men pludselig stak det hele af. Nu sidder vi i gæld på grund af vores bryllupsdag. Vi skulle gå honeymoon med børn til et eksotisk sted. Det bliver Lalandia og Legoland vi ender med. Og hvis I står og glæder jer til vores bryllupsdag, så tag en kiks, for der var ikke flere penge tilbage.